Dejligt, spillet op. Dejligt tålmodigt opspil her, hvor de får sat 4-5 pasninger sammen. Og så Emil Kajgaard altså dygtig til at... Vist her af holdkaptajnen Nicholas McCabe. Og det er sådan en situation, der... Og så fik vi reduceringen her, og det gik... Mathias De Vries bryder igennem her. God mulighed. Og han lægger den flot op i hjørnet der. Klasse. Så har de måske en mulighed her. 3 mod 1. Og det får de så også udnyttet, og så måske en mulighed her til benløse. Så målet i bevægelse, men der er scoret, hvad siger dommerne? Og spillet fra Frederikshavn her. Fremragende spil her, klasse, klasse. Og det er jo det, der er med til at bringe det andet hold ud af balance. Og der er det totalt ude af balance, benløse, der i hvert fald. Havner i muren, så den kan ikke bare... Noget, de skydes direkte igennem. Man skal have noget forflyttelse på. Det fik man der, og det blev flyttet. Fantastisk. Og så har vi ny scoring den anden vej, ligesom jeg skulle til at sige. Og så var kampen. Balance, så er det bedre lige at holde i kuglen og få skiftet folk. Og der, så... I baghånden vil nok forsøge at få bolden over til forhånden, eller lave en afslutning tæt på. Dribler den, og så fixerer han, og så... Så er der igen en ny chance under opsejling til Frederikshavn, men godt. Jo, den når de at få ind i at